chatbot. Ej, jeg havde lovet at skrive brev til min kæreste. Det var ikke så godt. Hvad skal jeg gøre? Hun bliver sur. Chatbot. Hey, hvad sker der? Hey, chatbot, sover du? Jeg skal skrive et brev til min kæreste nu. Men hvad skal jeg skrive? Har jeg ikke prøvet det før. Men dejlig chatbot, du ved, hvordan man gør. Skriv, hun er lækker og helt fantastisk. Flot, smart og super sød og vildt romantisk. Har det svært med de lange sætninger. Bare husk at skrive, jeg er glad for flætninger. Big bubble op, spær ørerne op, for din chatbot siger nej. Du må tage dig sammen, prøv dig selv for en gang skyld. Skriv et brev til hende, hvor du siger undskyld. Tal med hjertet, sig det med blomster, og så vil du se jeres kærlighed blomstre. Bare vent og se, jeg ved hvad der vil ske, men jeg har hendes nummer, og nu ringer jeg for dig. Chatbot, nej. Du må ikke ringe, jeg skal nok slippe brevet. Bare vent og se, jeg skal nok få det skrevet. Chatbot, red mig nu. Chatbot, virker nu. Nej, chatbot, ved du hvad? Jeg skal hen i skolen, og jeg glemte en ting. Der er jo eksamen, og jeg ved ingenting. Jeg plejer jo at kigge efter ham der Søren, men sidst jeg gjorde det, røg det uden for døren. Så hvad skal jeg gøre, for min tænketank er tom? Heller ikke engang, hvis jeg tænker mig om. Jeg føler mere og mere, at min hjerne trummer, og du må hjælpe mig, så jeg ikke dumper. Bip bubble op, spær ørerne op, for din chatbot siger nej. Hvis jeg skal hjælpe dig, må du selv tage affære. Tag en bog og læs, du må selv tage ved lære. Eksamen eller ej, din chatbot siger nej. Du ved hvordan det er. Mennesker bliver dumme, hvis de ikke prøver selv først. Hallo, du må gøre selv størst. Chatbot, hjælp mig nu. Skal nok lave lektier, få det til at sætte sig. Bare vent og se, jeg skal nok få det lavet. Chatbot, red mig nu. Chatbot, bare for nu. Hey, chatbot, hvad skal jeg gøre? Hey, skal jeg? Chatbot, virker du? Jeg har brug for et svar. Chatbot siger nej, så hvad skal jeg gøre nu? Big bubble op, spær ørerne op, og prøv at høre en gang. Jeg kan se, du skal både op i dansk og regning, og det er jo svært, når du kun kan lide tegning. Hvis jeg må sætte rammen, så kan vi lave det sammen, men chatbot siger stadig nej. Men okay, kun hvis jeg får mere strøm. Giv mig strøm, chatbot må have mere strøm. En Sofia hvert blot til en lille chatbot. Nu, hey, giv mig strøm nu. Giv mig strøm nu. Du skal nok lave lektier, få det til at sætte sig. Bare vent og se, jeg skal nok få det lavet. Chatbot må have mere strøm. Chatbot, hvad sker der? Chatbot siger nej.